Hej og velkommen til Snipsy News. Vi har i dag været ude og interviewe ejerne for Kyllingekongen med hensyn til en af deres klæder fra restaurant Solmad. Historien gik på, at der var papir fra tyggegummi i maden. Hej Emmy, du er blevet anklaget af ejerne for Kyllingekongen for at have gået for personligt, fordi det er noget med i veninder. Hvad har du at sige til det? Det handler om, at mig og Annemette, vi har lige været nede og købe en ret nede ved Kyllingekongen. Og den smagte godt, ikke noget der, den var faktisk rigtig god. Indtil vi så står og spiser, og så lægger jeg mærke til, at der er noget nede i maden. Så siger jeg, Anne, prøv lige at komme og kigge. Så står vi og roder lidt i maden. Så finder vi så ud af, at det er et gammelt stykke tyggummipapir. Og så er det i loven, at man skal henvende sig til Sundhedsstyrelsen og byrådet, og så skal de så føre det videre. Så vi henvender os til en af byrådsmedlemmerne, som så får fat i Sundhedsstyrelsen. Så bagefter så henvender Sundhedsstyrelsen og byrådet sig så til News, som er jer. Og så er det så, det bliver ført videre. Og så anklager Kyllingekongens ledere med det samme mig og Annemette for, at det er os, der har gjort det, og at det er på personligt, og vi har gjort det med vilje i grund for, at deres restaurant skulle være dårlig. Jo, jeg ved godt, der er mange, der tager det her minisamfund personligt, vigtigt, og det er også rigtig vigtigt og spændende, men det er bare, man kører den bare for langt ud, hvis man tror, at folk tager det for personligt, for det er jo bare en leg. Det er 100% påsat. Vi har aldrig spist tyggegummi, så vi ved ikke engang, hvor det skulle komme fra. I kan selv spørge chefkokken og chefkokkens assistent. Ja, vi har været her, imens vi har lavet mad, og vi kan forsikre, at der overhovedet ikke kommer tyggegummi ned i maden, fordi der er ingen, der har spist tyggegummi, imens vi har lavet maden. Der er jo kommet et par anklager på jeres virksomhed. Hvordan har I det med det? Vi har det rigtig, rigtig skidt med det, men vi har fået orden på det hele og styr på det hele, så vi føler os, at vi kommer meget bedre ind i det. Tusind tak. Det var det, vi havde for nu. Så med i næste afsnit.